Velkommen, kære seere. Velkommen til endnu en udsendelse om lov og ret. Og det er retten på vrangen, der taler om lov og ret. Og det er Knud og Jan, der taler om retssystemet, advokatstanden, dommerne, politiet. Og det er jo en serie, vi laver og med mange afsnit. Det er i virkeligheden let for Knud at sige det. Det er både let og svært, fordi det vi skal tale om i dag er en tung ting at tale om for Knud. Det er faktisk noget, han drømmer om natten. Men det vi går igennem i den her udsendelsesrække, der går tilbage fra 1973 til i dag, det er et tilbageblik i Knuds liv. Knud har samtidig med, at han har været med til at revolutionere retssystemet, dommerstanden osv., har han samtidig drevet hestestutterier og 2-3 fabrikker. Og det er utroligt, at han har kunnet overkomme alt det her med venstre hånd, samtidig med, at han har været en stor erhvervsmand. Men jeg vil give ordet til Knud, og så skal han fortælle om en slem sag, han havde i Nordsjælland med nogle grise engang. Kan du fortælle lidt om det, Knud? Ja, jeg vil gerne af med den, for det vil lette mig, hvis jeg får den væk fra mig. For jeg har haft den lige siden. Undskyld. En person, der kom ind til mig lige pludselig, han hed Peter. Jeg kendte ham lidt, fordi han også har ørerne i maskinen. Og han er startet en maskinstation, og det kørte godt. Men lige pludselig, så var sket en fejl, ved at have dommeren fået fat i ham, og de havde fået erklæret alle ting fra ham. Og alle maskiner stod op på dommernes gård. Og det var han selvfølgelig forarvet over, og meget ked af, og var han splittet af. Det medførte, at han søgte hjælp hos Jehovas vidner, og hjalp dem med at gå rundt på gårdene og forklare. Han gik udenfor og kiggede med, gik ind og snakkede med beboerne, og her er så et tilfælde, hvor han på en gård, mens de er inde og snakker med fruen i huset, hendes mand var politibetjent, og mens de sidder inde og snakker, går han ind i stallene og kigger, hvad der er ganske naturligt, og der får han et chok. Inde i den her firlænge gård, der var der over 130 grise i nogle lokaler, der lå. Ja, ja, jeg føler ikke helt at sige det, men... Var der både søer og pattegrise? Der var alt. Der var to af søerne, de store søer, de kunne ikke rejse sig op. Han fortalte mig det. Og da han ser det, skynder han så at sige til Jehovas vidner, at det er kollegaerne der, så siger det skal vi ikke blande os i. Jeg kan godt se det, hvis de har blandet sig i det, så har gået rygt om, at Jehovas vidner, de tjekker det, og så vil de ikke komme ind nogen steder. Derfor tiger de stille. Men da Peter kom hjem, sad han i stolen, og så sagde han, nej, jeg skal have fat i Knud, for han tør godt gøre det her. Han var rystet? Han var rystet, og kontaktede mig over telefonen, og han kom op til mig, og så sad han i stolen og fortalte det, så sagde det lyder faktisk ikke rigtigt, Peter. Men jeg kendte lidt til Peter i forvejen. Så vi blev enige om at køre og kigge på dem, og vi kunne ud på gården. Det var en firlænge gård, og kom bagved at kigge ind. Kunne I bare sådan gå derud? Ja, det kunne vi jo alle gårde, kan vi stå derom bagved, kan det sagtens gå ind. Og det gik vi ind og kigge, og havde en omlygt med. Og så tænkte jeg, jeg kunne se, det var galt. Der var grisøer, der lå nede voksne, store, fede var de. Der var ikke en ribben til alle ribbenene på dem. De var ikke i stand til at rejse sig op. Smågrisen, de løb omkring dem for at få noget mælk, der var ikke noget at hente nogen steder. Det var det sørgeligste syn, jeg har set, og jeg har set mange mærkelige ting. Havde man ikke fodret de svin der? Nej, det var hverken vugt uge eller svin. Det var så uhyggeligt uge. Det var døds. Det var ligesom døds. Det var ikke godt det der. Men jeg tænkte, det kan ikke passe. Han er politibetjent, og det, der er noget galt. Vi sagde så, at jeg kører hjem og ringe til politiet, og det var min kammerat, der tog telefonen. Det var faktisk ham, som der også tog telefonen i forbindelse med en rytter, der faldt af. Og så fortæller jeg ham det der, og så siger han så, Knud, den skal op på hovedkontoret og fortælle, og jeg ringer tilbage til dig i løbet af et stykke tid, så skal vi finde ud af, hvornår vi kan komme derud. Og jeg ventede en time, og jeg ventede stadigvæk. Så ringer Åge, det var min kammerat, der var politibetjent, ringer tilbage. Jeg vil have snakket om det. I kommer ud i morgen kl. 10 med dyrlæger og det hele, og der er ikke noget at gøre, for det kan ikke ligge. Vi venter til det, der taler om det, så i orden. Og jeg sov ikke om natten, for jeg kunne ikke det der, det kunne jeg ikke holde ud til. Men om dagen efter ventede jeg så, og jeg får så at vide, at lige snart lige at gå det igennem, så vil jeg få besked. Jeg fik først besked ved 1-2 siden, der kom beskeden. Og jeg var dybt chokeret.
Han startede med Åge og sige, Knud, du har fået en anmeldelse på halsen for en falsk anmeldelse. Du har anmeldt politiet for at misrygte nogle grise, og det er der ikke tale om. Der er to dyrlæger med derude at kigge. Det er politibetjentens egen dyrlæge og politiets dyrlæge. Altså de, politibetjenten havde gården der på det tidspunkt? Ja, og der står det i rapporten, at dyrene ikke godt fodrer den, men de er ikke misrygtet. Så det er en falsk anmeldelse, du har fået på halsen, og så siger du, at der er 130 grise, mindst 130 grise, siger du. Det passer ikke, Knud. Der var mindre end 30 derude. Så jeg sad med det forståelse, og tænkte, det kan ikke passe. Jeg lå telefonen på, og så sad lidt og tænkte, og jeg fandt billedet for mig og tænkte, den er galt, der er nu helt rivende galt, tænkte jeg så. Jeg ringede til Peter, og han var også oppe på mærket, han kom lynhurtigt ud til mig. Vi blev enige om at købe og kigge på det, og det gjorde vi så. Bag om gården og satte bilen, så ikke de kunne se den, og gik ind igen i stallene og kigge. Så kunne jeg se, at det var velstrød, og det så virkelig hyggeligt ud, men der lå stadigvæk grise derinde, der ikke havde det godt, men de var hvorfor de henne. Men jeg kunne se lige med det samme, vi kunne hen og satte bilen, at der havde været en traktor holdt, og det der så slæve de her store grisesøer ned i mosen. Hvor langt var mosen fra gården? Cirka 300-400 meter derfra. Ja. Cirka 300-400 meter derfra. Og vi gik så dernede af, og Peter og mig sagde, og vi var grøste over det, vi stod dernede, at vi kunne se, at de havde slevet hele vejen ned. Og hvorfor har politiet ikke kunne se det? Nu er politiet aldrig så klogt, det burde være, men det kan altid. Vi gik så dernede, og lige da vi kommer ned, kan jeg høre, at der er nogen, der grønter lidt som griser til. Det er noget mærkeligt det. Da så kommer ned, kan jeg se, at en griso havde gravet sig om igennem mosen. De havde simpelthen begravet over 100 grise ned i mosen. Og den ene havde fået hovedet op, og den kiggede på mig, og jeg, nu er jeg lige ved at græde lidt for det. Den kæmpede for livet simpelthen? Ja, den så på mig og bad om hjælp. Og jeg kunne se den, og jeg kan se også nogle af de der skidt, simpelthen, du kan se grishovedet, der kiggede på mig. Der er stået, kan ikke gøre noget. Og så var der en grishoved, der lunde ligger hen. Den er fået snuden frem, og jeg gik over og lunde musjord og skubbe musjord væk for at kunne få fri. Og så kiggede på dem, og så var det stadig, nej, det her finder vi ikke i. Så jeg kørte, vi tog lynhurtigt hjem, og jeg kan godt sige til dig, jeg var rystet, og jeg har aldrig kørt så stærkt hjem. Peter, der sagde ved siden, sagde, Knud, slap du lige af lidt, for der træde lidt i svinget, når vi kørte hjem. En af få fat i telefonen, og så får jeg godt ordet for advokatet. Nu skulle jeg både have en anmeldelse og falsk forhandling, og politiet i fællesskab havde de lukket stationen, og det en mand kan ikke gøre det. De har alle slæve grisene i husen. Og det var forfærdeligt. Men der skete ikke ret længe efter, så kom politiet derud med dyrlæger igen, og der hørte vi skuden derud, der dræbte de to grisesøer. Jeg glemmer dem aldrig, for det var frygteligt at se det. De skød dem med en boldpistol? Så. Ja, man kan høre knaldet. Men det er ikke værdigt, at vi har et dansk politi, der ikke aner, hvad der foregår, der forsøger at dække over hinanden. Og her ser vi, hvordan de dækker over dette. Fordi den anmeldelse, jeg har fået, den frafald, de selvfølgelig med det samme. Men så skal man se, hvad gik der så med betjenten? Ja, de frafaldt den, fordi du havde først fået en for falsk anmeldelse, og så da du så kommer med, du siger sandheden, så får du en anmeldelse for falsk forklaring, og så bagefter påpeger du har sagt sandheden, så frafalder de det. Ja, så kan man hellere sige, hvad sker der så med politibetjenten? De to dyrlæger, det var politiets dyrlæge og hans egen dyr. De er begge to skåne på. Der var ikke små tale om misrygte på gården eller på dyrene. De var godt ikke overfodret, men de var ikke misrygt. De skrev de to dyrlæge under på. Og hvis man er bare vendt sig rundt, så kunne man se, hvad det samme. Der var slæbe grise ud gennem døren. Det ville de ikke se på. De troede, at nu ville alt vel fra krav. De havde ikke regnet med, at jeg fulgte sagen op. For jeg kunne godt se, at der var noget galt. Der lå over 100 grise nede i mosen begravet dernede. Og nogle af dem, jeg kan vide, når de først kom ind til nogle små grise, så tror jeg også, der var nogle af dem, der var levende og blev skudt senere. Så de har druknet dem i mosen i virkeligheden? Nej, at de begravet dem under jord og skidt og møg dernede. Det der foregik der, det var dyremishandling i allerhøjeste klasse. Hvordan kunne de trække så mange grise ned? Hvad brugte de til at trække ned? Mange små grise, de havde en færger som traktor, kunne jeg se. Det er jo den, de har slævet dernede. Der, hvis de bare slæver fire grisøer dernede, det er jo det vis af det. Altså, det er halvstore grise og små grise, og de var jo intet. Der var ikke sult på nogen af dem. Jeg kan slet ikke forstå, at det her kunne gå. Det er jo ikke noget, der er sket for en eller to eller tre eller fire dage.
det er over længere periode, at de ikke har fået hverken vand eller mad. Men der havde været en masse problemer med betjenten og sin kone. Det har været kontroversielt. Det er derfor, at Jehovas vidner vil komme ud for ligesom at trøste lidt flere. Men så skal man tro, hvad skete der så? En betjent, et par dage efter, blev han taget en overbrænder og mistet sit kørekort. Og så skulle man jo mene, at betjenten var gået misrygtet, og det er en anden. Nej, der skete ikke. Blev han fyret, eller hvad? Hvad? Blev han fyret? Nej, han blev forfremmet. Forfremmet? Ja, han fik mere. Ja, det lyder fuldstændig. Jeg kan da ikke forstå det, men jeg har set det her tilfælde mange gange. Han blev fast ansat på kontoret, så fik han fast timeløn og fast arbejde. I stedet for, at han var fra betjent, så skulle han skifte tidspunkter, så sagde han med fast arbejde, og så fik han mere løn. Så ja, man føler sig fuldstændig. Skrev han det i avisen, eller sagde han? Ja, det var på ugepost, det var det på forsiden med det samme, og det hele. Men der har vi jo en mand, jeg ved ikke, om han er her, eller han. Ja. Denne mand her, han er mere berygtet. Han sidder på hele pressen. Hvem er den her? Michael Christiansen fra pressen. Han steder alt, hvad der foregår ud i pressen. Og han er dronningens private ven, og han er en af de øverste chefer, eller en af de øverste myndigheder i frimurene. Hvad har det med sagen i Hillerød? Jo, det kommer ikke frem. Det kommer frem, men det kommer ikke så meget frem, så det burde komme. De skjuler det, mener du? De skjuler det og laver op i historien og pynter på det. Hvad skjuler han for eksempel? Jamen alt muligt. Mange historier. Vi kommer længere i historien, så skal vi se, hvad han skjuler det. Så vil vi se gang på gang. Det jeg vil sige, Knud, det som så også seerne skal vide, det er, at jeg er ved, vi arbejder på, vi har jo optaget i hundredvis af timer med dig, Knud, og derfor bliver der lavet en bog om dig, om dit liv og din gerning med dine fabrikker, dine stolerier, men ikke mindst om din arbejde med at rette op på et, lad os sige det, lidt rådende retssystem. Altså, hvor det ikke fungerer, som det skulle. Og der Møller her, den hedersmand, vi har her til højre, han sagde jo, hvis der var tre af din slags inden for det juridiske system i Danmark, så må du rette op på tingene. Er det ikke rigtigt? Jo. Var det ikke det, sådan, han udtalte det? Han sagde også til mig, Knud, hvad du er glad for, at der ikke er død. Jeg tror, vi skal tage ham ind bag det her. Ja. Du så kan han være formand. At der ikke er dødstraf i Danmark. Og han sagde, hvis vi stadig ved det her store skrivebring ved Justitsministeriet, og han sagde, når den mand, han havde myndighed i sig, han sagde, Knud, du har fået dødstraffen lige med det samme. Og jeg sagde, havde været i Danmark. Ja, men jeg trængte dig der til, du er mere sjov. Det var helt alvorligt, men han sagde. Og Orla Møller var mange slags minister, men han var også justitsminister, da du var derinde, og han var justitsminister. Ja. Og alle respekterer ham. Altså, havde vi haft ham i dag, havde alt det, der foregår i dag, gjort. Ja. Vi kan tænke sig skatteminister, hvis de laver skattesvindel og fører milliarder ud af landet til nogle mennesker, der bor nede i syden. De sidder bare og griner og udfylder nogle papir, så får de milliarder sendt derned. Og der er ingen, alle de minister, de har ikke set det. Det var ikke mig, der var der. De fungerer slet ikke. Det danske system fungerer slet ikke. Og jeg kan sige til jer danskere, hvis I tror, I får Danmark tilbage, de får det aldrig tilbage. Det er splittet af. Men vi kan kæmpe for at få det bedre, for at rejse ud i et land, så vi taler dansk i Danmark, og det er Danmark, der bestemmer, hvad der skal foregå. Det gør det ikke i dag. Det er så uhederligt. Jeg kan sige selv, det er meget sjældent at møde en ærlig mand, der kæmper ærligt i Danmark. De kommer ikke nogen steder. Gå ind på retten, prøv en gang at gå ind på det her, og prøv at støtte det her. Ikke penge med det, for vi kører bedst uden penge. Vi kører bedst uden penge. Men gå ind og hjælp os, lige støtter os lidt. De kan hjælpe os bare ved at melde ind i foreningen, så får jeg selv nogle papirer på, hvad der foregår i Danmark. For I fatter ikke, hvad der foregår. For så længe Michael Christiansen sidder og styrer helt flet, han sidder og hjælper det ind og bestemmer det hele. Det går ikke. I er nødt til at tage sammen og komme frem. Og så siger jeg tak for dette. Og der kommer mange udsendelser, og der kommer en bog om det her. Og jeg kan sige, at mange af de her personer derfra, det sørger jeg for, at de kommer ind med både billeder og ting. Så selvfølgelig også Bisen Krone, Susanne Bisen Krone Møller, for at bryde ud lige. Nu er en af de højeste slægter, vi har i Danmark. De tør ikke røre mig, for jeg kan fortælle om det, hvad der foregår. Jeg har en vidne om det, og jeg passer på mig selv.
og Solvej hjælper mig. Tak for det. Jeg tænker, Knud, inden vi lige runder af her, så vil jeg sige tak for alt det, du gør med de her ting. Og hvis I lige ser Orla Møller her, din gode gamle ven. Det er jo Orla Møller, der starter det hele. For du har et venskab med Orla Møller fra 1975, der går helt op til han dør. Ja. Og han var jo så begejstret for det samarbejde, så han sagde, at du skulle gerne købe et hus ved siden af ham, eller han skulle købe et hus ved siden af dig, så I kunne diskutere lovgivning. Og du fik jo lovgivninger igennem, og det taler vi om i den næste udsendelse, sammen med Orla Møller. I brainstormede jo sammen om at lave lovgivninger. Var han inspirerende at arbejde sammen med? Pragtfuld menneske, og en mand, fordi han har den største respekt for. Jeg tror, den eneste person, jeg har haft. Jo, Glistrup har jeg også respekt for. For Glistrup, han kæmpede også ærligt. Og næste nummer, der skulle have et billede af Glistrup op, for han var virkelig et stykke mandfolk. Han kæmpede godt igennem. Jo, og jeg vil også fortælle om gældsrenæring. Jeg vil håbe, det kommer på næste, men det skal være næste nummer. Hvordan dommerne og advokater, de vil ikke gå med til at hjælpe danske borgere, for de betragter kun danske borgere som dem, de skal hente pengene på og plukke for penge. De har ikke drømt om, at det var, vi skal glæde jer til, at gældsrenæringen kommer. Jeg har også noget, jeg har sagt til jer. Tak, Knud. Jeg siger tak for din indsats. Og jeg siger også tak til dig, Jan, for du er god til at hjælpe os. Du har været en god støtte her i hele kampen. Tak for det, Jan. Vi gør det så godt, vi kan. Ja, tak. Tak, kære seere.